Så hvilken dag er det i dag? Torsdag. Ja, så skal vi have det ugets. Kan du finde det første år? Ja, ja. Hvor? Hvor, og hvordan staver man hvor? V-O. Jeg glemmer det helt tydeligt, mor. Det er altså bare fordi, at min stemme, altså hvordan siger det? Det er lidt som, hvor, det er som om, der kun er dem her. Ja, det er derfor, vi laver det der staver og læse uvelse. V-O-R. Ja. Og det næste. Næste år. Hvad siger bare det? Hvornår? Hvordan staver man hvornår? V. Nå? Nej, ikke V. H, V. Og så var det nu igen. Okay. V-O-R-N. Ja. Okay, næste år. Okay, nummer 9. Hvor gammel? Hvor? Gammel. Okay, hvordan står man hvor gammel? H-V-O-R. G-A-M-M-L. Nej, jeg mener E-L. Okay, ja. Giv det til mig. Jeg skulle lige sige L-E. Okay, næste. Gamle. Ja, gamle. Så det er hvor mange. Gamle. Det er som om du spørger, hvor er gamle? Ja, men det er som om, at i stedet for, hvor er gamle? Ja, men så, den her... Så hvor gamle, så stedet det sådan, at hvor gammel, som hvor gammel bliver jeg? Ja, det er rigtigt. Hvis jeg var den ældste mand. Ja, okay, næste. Hvorfor det? Må jeg se? Hvorfor det? Ja, hvordan staver man hvorfor det? H-V-O-R-F-O-R D-E-T. Og så, hvad med det der tegn? Hvad her? Spørgsmålstegn. Ja. Næste. Hvad er det? Nej, vent. Hvad er det? Nej, vent. Jeg bare lige. Jeg kan bare se at sige det lidt. Hvordan læser man det? Hvad? Ja, hvad? Hvordan staver man det? Sådan. H-V-A-D. Ja. Hvad? Næste. Hvem? Hvem? Ja, hvordan staver man hvem? H. Og så H, V i stedet for det der med G. Ja. Så er det, så, og, så er det, jeg jo står gennem med det. Ja, det er rigtigt. Hvem? Nå. Ja, og så, hvordan staver man hvem? E-M. Hvem? Hvem? Ja. Hvem? H. H-V-E-N. Ja, det er rigtigt. Det næste. Den. Hvad står der? Hvad står der nu? Hvad er det? Ja, hvordan staver man det? H-V-A-D-E-R. D-E-T. Spørgsmålstegn. Ja, det er rigtigt. Og det næste. Okay. Hvorfor? Hvorfor? Ja, hvordan staver man hvorfor? H-V-O-R-F-O-R. Ja, det er rigtigt. Og så? Og så står der. Hvor længe? Hvor længe, ja. Hvordan staver man det? Det er også med H-V. Ja. H-V. Ja. O-R. Ja. L-A. N-G. Ja. Ej, mor, vent lige lidt. Lige før så stod den op. Ja. Det var bare sejt. Ja, det er rigtigt. Troler du, eller hvad? Og det næste. Okay. Lad mig
lige se. Okay. Vis. Vis? Ja. Ja, må se, må se. Ja, det er rigtigt. Hvordan står man vis? H-V-I-S. Ja, det er flot. Ej, hvis man tog H-V'et væk, så stod is. Ja, jeg vil godt, du elsker is. Okay, så lad os prøve, om du kan huske. Hvordan stæver man hvem? Hvem? Ja. H-V. Hmm? Hvem? Hvem? H-V-E. Ja, det er rigtigt. Ja, hvad med vis? Vis? Ja. Det var den sidste, jeg tror. Ja. Vis. H-V. Og så får du stå is. Ja, det er rigtigt. Vis. Ja. Hvad med hvor? Hvor? Ja. Ja, det er rigtigt. Hvad med hva? Hva? Ja. Hva. Ligesom hvad? Hva. Hvad? Hva. Hvad? Det er vendigt. V-A. Det er jo med H-V spørgsmål. Nå, jeg håber. Hvad? Hvad? H-V-A. D-D-D. Hvor mange D? Hvor mange D? Ja, det ej, det er godt, August. Ja. Hvad med hvor? Hvorfor? Hvor? Nå ja. H-V. Hvor? Og så O. Ja. R. Ja, og så for. Hvorfor? F. Ja. U. Ja. Ja, yeah, ej, det er rigtigt. Jeg glemte for, at det der er, så jeg prøvede bare lige at stave og sige, hvordan man siger det. Og så lige pludselig så dukkede det op. Åh, ja, det er rigtigt. Fordi jeg fandt ud af, at det var den 30. bogstav i torsdag. Ja, yeah, og hvad så med, hvad hedder det? Se, hvor gammel? Hvor gammel? Okay. Men... Åh, oh, hvor? Hvor vil ja, og så gammel. G. Ja. Åh, sidst. Vent, gammel. Mel. Ja, jeg sagde altså E. Ja, åh. Og så M-M, og så? Så G. Igen, G. D. M. M. Hvor mere? Nej, det var E. M. M. Ja. Og så kom I. I-L. I som elefant. E-L. Ja. Ja. Og hvad med... Hvornår? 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 Ja. Hvor? Hvor? Jeg var lige lidt. Okay. Nej, hop! Ja, ja. Oh. Ja. Hvor? Ja, og så når. Nå, det er for nemt. Det er sådan her. N-O-R. Ah, dygtig. Hvad med hvor længe? Hvor længe? Ja, hvor først. Hvor? Hvor? Mm. Det staves med H-V. Mm. Ja, og så længe. L. Ja. L. E. Læ. Er det E som æble? E. Er det som æble, eller I som elefant? Nej, E som elefant. Elefant? Nej. Ikke nej, jeg mente E. E. Ja, som æble, ikke også? Ja. Ja. Længe. Ja. Og så kom længe... Nå ja. Det er, mm.
Jeg glemte læng. Læng. Jeg glemte, at det var en spor, som der var en. Ja. Oh. En. Ja. En. Ja. Hvor mange en? Jeg mente en. Hvor mange en? En. Ja. En eller to? Det som der staves med en. Ja. En. Længere. Hvor længe? Hvor længe? Ja, hvor længe, ja. Længe. Så L-A-N, hvor er det næste bogstav? E. Du mangler? Nå, du mangler en. G. Du mangler en. G. Ja. Ja, og igen. Længe, hvordan staver man længe? L-L-E. Ja. N. Ja. Ja. Ja, det er dygtigt, og high five. Så kan vi cykle nu. Det er flot, ikke også? Okay. Flot.